bare et godt menneske. Han er ikke bare en religiøs leder. Overhovedet ikke. Han er konge. Han er regent. Han er majestæt. Han vandt over dødsrigets magt. Han vandt over syndens magt. Og derfor er der ingen autoritet i synden. Der er ingen autoritet i døden mere, så længe du er i Kristus. Herren, han frelser dig. Ud af slaveri, ud af vold og lænker, ud af nederlag, tomhed og meningsløshed. Han tager dig igen. Jesu Kristi rensende blod. Ja, jeg er virkelig, altså jeg må sige, jeg er menighedsmenneske. Jeg elsker menigheden. Jeg elsker dig. Og du er en del af menigheden. Så derfor elsker jeg dig. Jamen det var da dejligt, og det var faktisk det, jeg kiggede efter. Jeg må have lidt mere af det der. I love you. Det er dejligt. Nej, jeg elsker Guds menighed, og jeg elsker enhver, ja, og selvfølgelig også dig. Det er bare, det er så godt at være sammen. Og der er en styrke i det, når vi er sammen. Og det må vi ikke glemme. Styrken ved fællesskabet. Bibelen beskriver også fællesskabet igen og igen. Styrken ved fællesskabet. Så det må vi holde fast ved, at det er godt at være sammen med de andre, som tror på det samme som mig. Som jeg kan dele min tro med. Som kan opmuntre mig. Som kan skubbe mig fremad. Som kan formane mig. Det er ikke så sjovt. Det kan være, det skal til en gang imellem. Nogen rigtig meget. Nogen heldigvis lidt. Men vi har brug for det. Amen. Så lad os holde fast i fællesskabet. Vi har, jeg håber, I har hørt prædikenerne her de sidste par gange. Og jeg synes godt, man kan fornemme, at der er sådan lidt, der er lidt nyt på vej. Der er sådan noget nyt under opsejling. Det ved vi også af praktiske årsager, der selvfølgelig er lidt nu her, hvor det ikke lige er her. Men der er også lidt nyt, der er nyt på vej. Det kan vi mærke i ånden. Jeg ved ikke, om det kun er Markus, Lars og Nick og jeg, der kan det. Er der andre, der måske fornemmer det samme? Eller er det bare kun os, der står alene med det her? Vi fornemmer bare, at der er noget nyt på vej. Der er forandring i luften. Jeg nævnte det helt fra årets begyndelse. At der er noget i luften. I kender det her, når den første dag af foråret kommer. Jeg er ked af vejret, at det ikke lige holder med mig i dag. Men I kender godt det her, man åbner døren derhjemme, og man skal ud på arbejde, og så kan man... Hov, der er et eller andet her, der ikke lige er, som det plejer. Der er et eller andet her, der lugter af nyt. Der lugter sådan lidt af... Solen stikker lidt på en anden måde, og der er sådan lidt duft af græs, eller blomster, eller sådan noget. Og man kan høre en fugl fløjte. Hey! Spring is on the way! Og sådan har jeg det også nu, når det gælder menigheden. Sådan fornemmer jeg det også nu, når det gælder menigheden. Det dufter af noget. Det gør det. Det er sådan lidt blomsterduft. Det er sådan lidt fuglekvideren i hjørnerne, ikke? Spring is on the way. Der er noget nyt, der spirer frem. Mens jeg forberedte mig, så følte jeg simpelthen bare, Herren han talte til mig. Og talte til os. Og sagde, jeg ønsker at opmuntre dig. Der kommer til at ske mægtige ting, hvis I helliger mig. Ret jeres fokus ind, og du vil se, hvordan jeg leder jer. I er ikke alene, og I er ikke kraftesløse. Jeg vil udfolde min kraft igennem jer. Frygt ikke, tro kun, vær modig. Der er en ny tid for dig og for menigheden. I kan have svært ved at se, hvad det skal blive til, men jeg kender vejen. Vær ikke bange og ængstelige. Fryd jer. For I skal se min frelse. Vær villig og tjene mig med glæde. Jeg vil ikke svigte dig. Brug tid med mig. Amen. Og det tror jeg bare var et profetisk ord. Til os i dag. Til os som enighed. Don't you worry. He knows what he's doing. Han ved, hvad han gør. Han ved, hvad han gør. Amen. Ja, skal vi lige starte? Nej. Starter lige et andet sted. I kan nok ikke gætte, hvad jeg vil snakke om i dag. Slet ikke. Jeg vil snakke om Jesus. Der var en, der spurgte, hvad skal du tale om i dag? Jeg tror, jeg vil snakke om Jesus. Og det vil jeg selvfølgelig. Kan man andet? Men det, jeg vil selvfølgelig snakke om, det er det at nå ud til mennesker. Det ligger mig på hjertet. Og det er, som jeg hørte den anden sige, det er jo ikke så vigtigt, hvad der ligger der på hjertet. Det er mere vigtigt, hvad der ligger her på hjertet.
Og det ligger jo også Herren på hjertet, så det er jo rigtig godt. At vores hjerter, de er synkrone der. Og når ud til mennesker. Så det håber jeg, I er med på at høre lidt omkring i dag. Hvordan du og jeg kan gøre det. Amen. Amen. Har vi et skriftsted? Lukas 9. 1. Jeg skal lige følge med selv. Jesus kaldte de 12 sammen og gav dem magt og myndighed over alle dæmoner og til at helbrede sygdomme. Så sendte han dem ud for at prædike Guds rige og helbrede de syge. Og han sagde til dem, tag ikke noget med på rejsen, hverken stave, taske, brød eller penge. Heller ikke 2 kjortler hver. Når I kommer ind i et hus og bliver boende der, rejs videre derfra. Vil de ikke tage imod jer, så forlad den by, ryst støv af jeres fødder som et vidnesbyrd mod dem. Så begav de sig afsted fra landsby til landsby, og de forkyndte evangeliet og helbredte overalt. Amen. Lukas 10. Så er der endnu flere, der bliver sendt afsted her. Derefter udpegede Herren 72 andre og sendte dem i forvejen 2 og 2 til alle de byer og steder, hvor han selv agtede at gå hen. Han sagde til dem, høsten er stor, men arbejderne er få. Bed derfor høstens herre om at sende arbejder ud til sin høst. Gå! Se, jeg sender jer ud som lam blandt ulve. Tag ikke pung med, ikke taske, ikke sko. Hils ikke på nogen undervejs. Når I kommer ind i et hus, skal I først sige, fred være med dette hus. Det har jeg altid tænkt på at sige. Det kunne være meget sjovt at sige til et hus, når man kommer ind. Fred være med dette hus. Og bor der et fredens barn der, skal jeres fred hvile over det. Men hvis ikke, skal den vende tilbage til jer. Bliv boende i dit hus. Spis og drik, hvad de byder jer. Få en arbejder og sin løn værd. Flyt ikke fra hus til hus. Og når I kommer til en by, hvor man tager imod jer, så spis, hvad der sættes frem for jer. Helbred de syge i byen og sig til dem, Guds rige er kommet nær til jer. Yes. Skal vi lige læse, hvad der skete, da de kom hjem igen? 17. De 72 vendte glade tilbage og fortalte, herre, selv dæmonerne adlyder os i dit navn. Der sagde han til dem, jeg så Satan falde ned fra himlen som et lyn. Se, jeg har givet jer magt til at træde på slanger og skorpioner, og magt over hele fjendens styrke, og intet vil kunne skade jer. Dog glæder jeg ikke over, at ånderne adlyder jer, men glæder jeg over, at jeres navne er indskrevet i himlen. Amen. Amen. Hvordan kan vi andet end glæde os? Hvordan kan vi andet end glæde os? Philip han sagde sidst søndag, der læste han i skriftet op, og sagde, det er nok et af morgens skriftsteder, yndlingsskriftsteder. Og det er rigtigt. Hvis jeg kunne få det med hver gang, så havde jeg altid bragt de der glædeskrifter ind. Alle de der med glæde og fryd jer og være villig i Jesus og alt det her. Og jeg har lyst til at tage det med hver gang. Og det gør jeg også i dag. Fordi der er nok at være sur over. Der er nok at være træt af. Der er nok at være ked af. Der er nok at være ængstelig over. Der er nok at være trykket over i ens liv. Og der er det bare så vigtigt, at vi husker på, der er sandelig også mig at være glad for. Der er virkelig, virkelig meget at være glad for. Og vi kan så tit have fokus på, det kører ikke lige. Der er mange ting, jeg ønsker, der var bedre. Ja, ja. Men der er sandelig også mange ting, der er fantastiske. Så lad os lige huske på det. Og lad det være det, der fylder, frem for hvad det andet, der fylder. Der er en julesang, der hedder I Count My Blessings. Har I hørt den? Instead of my depressions, eller hvad det nu hedder. Du synger, jeg tæller mine velsignelser, i stedet for at fortælle om det dårlige. Prøv at have fokus på det gode. Prøv at have fokus på det, der er godt. Han har frelst mig. Jeg er retfærdiggjort. Jeg er syndfri. Jeg er heldig. Ja. Det fatter man jo ikke noget af. Jeg fatter det mindst. For jeg ved godt, det er jeg ikke. Men han har kaldt mig det. Og når han siger, at jeg er det, så er jeg det. Amen. Så glæder jeg altid Herren, jeg siger, at der glæder jeg. Lad jeres mildhed blive kendt af alle mennesker. Herren, han er nær. Vi skulle også helbrede de syge i byen og sige, at Guds rige er nær. Glæder jeg og fryd jer over Herren, I retfærdige. Alle I oprigtige skal juble. Er vi ikke oprigtige? Er vi ikke oprigtige i vores kærlighed? Er vi ikke oprigtige i vores iver til ham? Så skal vi da juble og være glade. Nu læste vi her om først de 12, der blev sendt ud. Og bagefter de 72 andre, som strøg afsted.
Tror I, at når vi siger, at vi skal have evangelisation her i menigheden, nu skal vi på gaden, eller vi har noget AMC out, eller vi skal et eller andet, halløj, så tænker man, ja, fint nok. Det er Morten og de her gutter her. Det klarer de. Fordi vi har et eller andet billede af, at evangelisation og evangelister, det er sådan en speciel type. Det er sådan en... Hey, come on! Du skal høre om Jesus. Midt på gaden, midt i det hele, op på stolen, op, og jeg ved, sådan en rigtig... Ja, rigtig levende type, ikke? Sådan en, der virkelig bare er fuldstændig over sig selv, og er ligeglad, og bare er kold. Stiller sig bare frem og giver den gas. Tror I alle de der 72 var sådan? De stormede bare igennem. Stod på alle de højder, de kunne komme afsted. Alle steder, de kunne finde et sted og rejse sig op og forkyndte Jesus. Fyrede rundt i gågaderne dengang på markedspladserne og sprang på alt og alle, de overhovedet kom i nærheden af. Hallo, stop, jeg skal lige bede for dig. Det gør vi. Det har vi gjort, det gjorde vi for 14 dage siden. Det var super fedt. Men det er måske ikke alle, der lige var sådan. Måske ikke alle 72, der lige var på den måde der. Og det er måske heller ikke alle her, der lige er sådan. Der lige er den type, der tænker, den springer jeg lige på. Den der giver jeg den gas. Når det nu vi skal ud og finde nogen totalt fremmed, stop midt på gågaden og sige, hey, må jeg lige stoppe dig et øjeblik? Fejler du noget? Er du syg? Der er bare folk rundt omkring, masser af mennesker. Må jeg have lov til at bede for dig? Lige her, lige nu. Det kan godt være, at alle ikke lige er den type. Og det, jeg gerne vil tale om i dag, det er, at jeg bare giver dig frihed til at være den type, du er. I Matteus 28:8, jeg ved ikke lige, om jeg har den deroppe på storskærmen, så siger Jesus til Aalborg Menighedscenter og til alle de kristne her i byen, mig har givet al magt i himlen og på jorden, gå derfor hen og gør alle folkeslag til mine disciple, i det I døber dem i Faderens, Søndens og i Helligåndens navn, i det I lærer dem, hold alt, hvad jeg befaler jer, og se, jeg vil være med jer ind til verdens ende. Okay, først så sendte han de 12 ud, så sendte han de 72 ud, og nu har han sendt alle andre ud. Og det er dig og mig. Og der står ikke noget om, Jesus sagde til evangelisttyperne, gå derfor hen og gør alle folket, der sagde til mine disciple. Jesus han sagde til dem, som er udadvendte, gå hen og gør alle folket slag til mine disciple. Alle de frimodige, alle de overmodige, alle dem, der er vilde, i varmen, gå derfor ud og gør alle folkeslag til mine disciple. Resten, I kan bare sidde og slappe af. Hygge jer, strikke og sy, og så videre. Det tror jeg ikke helt var tilfældet. Og det tror jeg heller ikke, det ved vi godt, det er ikke tilfældet. Vi ved godt, at det gælder os alle sammen. Vi ved godt, at vi alle sammen har fået et mandat til at gå ud og gøre alle folkeslag til mine disciple. Jeg har fået det. Du har fået det. Men hvad gør man så, hvis man er indadvendt? Hvis nu man ikke er sådan en udadvendt type, som bare har lyst til at stoppe folk på gågaden, eller stille sig op, som vi engang gjorde, på frøspringvandet, uden mikrofon. Det er nok, det er jo noget af det mest voldsomt, jeg nogensinde har prøvet for mig selv. At stille mig op på frøspringvandet, en ganske almindelig lørdag, og bare begynde at råbe ud, hallo! Hallo, er der nogen her, der gerne vil høre om Jesus? Så kom nærmere. Jeg vil gerne lige fortælle jer om, hvordan jeg blev frelst. Det synes jeg virkelig var grænseoverskridende. Udover alle grænser. Og jeg var, efter jeg havde gjort det, jamen jeg var jo ham, det var som at tage et bungee jump eller sådan noget. Det var jo fantastisk. Bagefter. Det var jo frygteligt inden. Det var jo helt forfærdeligt. Men godt bagefter. Og ja, der var en. Der var faktisk en, der lyttede. Og så siger jeg til ham bagefter, fordi han lyttede der, fik du noget ud af det? Ja, det gjorde jeg faktisk. Jeg fik det ud af det, jeg synes, det var super modigt. Det synes jeg simpelthen var så modigt, det du gjorde der. Jamen, fik du noget ud af det, jeg sagde? Nej. Okay. Det kan godt være, at du ikke lige er typen, der har lyst til at springe op på springvandet. Men du kan noget andet. For Gud, han er kaldet introverte, lige så meget som ekstroverte.
Indadvendte er lige så meget som udadvendte. Så den type du er, don't worry, Gud han kan bruge dig. Det gode ved at være indadvendt, for det er ofte dem, som ikke lige forstår, hvordan de skal være med i det her spil her, omkring evangelisation. Det gode ved at være indadvendt, det er, at du har noget hammer unikt, som kun du kan gøre, som kun du kan bringe ind. Noget, som udadvendte, de kæmper med. Først så er det vigtigt, at som indadvendt, så holder man op med at prøve at være en anden person. Hvis alle andre udadvendte typer springer op på springvandet, så er det jo ikke sikkert, at du behøver at skal gøre det, fordi en anden har sagt, det var nok en god idé. Det kan være fint nok at prøve det, ja ja. Men hvis du ønsker at have effekt ud af din evangelisation, så kunne det godt være, at du skal benytte det unikke, som du har, og det du kan. Du skal være trofast mod den idé, som Gud han har givet dig om, hvordan du kan evangelisere. Du har fået en idé, og man har sikkert fået en idé fra Gud, om hvordan du kan gribe ind i andre menneskers liv. Så benyt dig af den. Gud han har skabt dig til at være unik, og han har skabt dig med det formål, at få hans evangelium ud, og du kan gøre det, hvis du bare er dig selv. Du må også erkende din fordel. Som indadvendt, så har du nogle fordele, som jeg ikke har. Hvis jeg da tager mig selv som en udadvendt. Du har en tendens til at være en del mere følsom, end jeg er. Følsom for, hvad er det lige, der sker med den her person? Hvad er det lige, den her person, han reagerer, når vi møder dem? Udadvendte typer har ofte bare, hvad så? Har du lyst til at høre om Jesus? Nej, det har jeg ikke helt. Nå, okay, videre. Og så går man bare videre, fuldstændig hamrende ligeglad med, at deres tøj hænger i laser, alt muligt. Mod en indadvendt vil måske komme på en anden måde og sige, er der noget, jeg kan hjælpe dig med? Helt anden approach til tingene, hvor at man som udadvendt ofte kan have bare resultat for øjet med det samme. Hvis man kan lugte, det her det bliver ikke til noget, det tager for lang tid, så er man videre. Og en indadvendt vil have styrken til at holde ud i længden. Har tålmodigheden til at holde ud. Og til at bygge dybe relationer med de mennesker, som de er sammen med. Jeg har en søster, jeg ved ikke om hun er her i dag, det er hun nok, som er rigtig god til det her langvarige tålmodige noget. Hvor hun har nogle venner, hun har holdt ud med igen og igen og i år ud og år ind. Og hun blev ved med at arbejde på dem. Og det synes jeg er fantastisk. Fordi, I'm not all there. Hvis jeg kan mærke, at det tager simpelthen for lang tid, så kan jeg næsten ikke bære det, altså. Og der er altså bare nogen, der kan bære det i det lange løb. Og de formår jo at se en høst af det. Så det er vigtigt, at du bruger de gaver, som du har. Du er følsom, du er tålmodig, og du kan trække, i stedet for bare at trække folk til dig på din personlighed, så kan du trække folk til, fordi du bare er en sejtrækker, og fordi du elsker dem. Nu husk på, at evangelisation, det er jo ikke bare one man job. Det er en holdindsats. Vi skal arbejde sammen omkring det. Jeg kan ikke undvære dig, og du kan ikke undvære mig. Det består af hele lemmet, og vi har brug for hele lemmet til at række ud til folk. Og det kan godt være, at jeg kommer til at arbejde på en person, som du kommer til at arbejde på senere hen. Og omvendt. Jeg havde en kollega, som jeg havde fortalt om Jesus. Jeg har nok fortalt historien før. Jeg fortalte ham om Jesus, da vi lige... jeg var lige sådan blevet frelst og blevet tændt for Jesus, og jeg tænkte, alle kollegaer, som jeg overhovedet kommer ind ad han af, skal i hvert fald høre, at jeg er kristen. Og skal helst høre om Jesus. Så hver gang jeg kørte med en ny, hvilket kan blive ret mange, når man kører rundt som lærling, så skulle jeg selvfølgelig høre om Jesus. Og jeg pressede det bare igennem. Hver gang. Fuldstændig begunstigt, eller gunstigt, eller totalt ikke gunstigt. Bare ind med det. Nu er det nu.
Og ham her fik jeg så også anledning til at fortælle om Jesus. Så gik der en måned eller to, så fik jeg anledning til at fortælle ham lidt om igen. Så gik der et par måneder igen, så fortalte jeg lidt igen. Hver gang jeg mødte ham, så snakkede vi om Jesus på et eller andet tidspunkt. Jeg drejede altid samtalen ind på det. Så holdt jeg op med at arbejde i firma, kom et andet sted hen, mødte ham igen en dag, tilfældigt, og vi snakkede om Jesus igen. Så en dag, så ringede han til mig, fordi jeg havde sagt til ham, at nu må du endelig ringe, hvis der er et eller andet problem, jeg skal hjælpe dig med engang. Så ringede han til mig en dag og sagde, morgen, du må gerne hjælpe mig, det spørger i mit hus. Okay, jamen det kan jeg godt klare, jeg har aldrig prøvet det før, jeg vidste ikke, hvordan man gjorde, men tænkte, det var lige meget. Det ved Jesus, og det ved, så går vi prøver. Så vi tog afsted op til hans hus. Altså først så spurgte han, det spørger, vil I have hele den scary historie? Ja, I kan godt lide lidt gys, ikke? Det skal vi have lidt gys. Ej, bare roligt, det var ikke farligt. De havde nogle ting, de hang hængt på vægen, og de kunne ikke blive hængende, de faldt ned, og børnene så nogle skikkelser og alt muligt andet. Temmelig scary stuff for dem her, som ikke tror på Jesus. Og jeg sagde til ham, nu i stedet for at du bare sætter en tegnefilm på, inden du lægger børn til at sove, så kunne det godt være, at du skulle finde den børnebil frem, som du sikkert har fået på et eller andet tidspunkt. Ja, sådan jeg havde den. Og så læste en historie derfra, så blev jeg fader vor. Jamen, jeg tror ikke på det selv. Nej. Det ved jeg godt. Bare gør det alligevel. Okay. For vi kunne komme først en uge senere derop og besøge ham og udfri hans hus. Og så kom vi derop og spurgte, hvordan gik det så? Hvordan er det gået indtil videre? Jamen, det er faktisk gået rigtig godt. De har sovet fantastisk, siden vi er begyndt at blive fader vor og læse i børnebibelen. Jamen, det var da dejligt. Nu tænker jeg nok, at nu kommer hele huset til at ryste, mens vi kommer herind, og hele huset står og shaker, og alle ting falder ned på væggene, og i bedste gyserstil med alle ting, der flyver igennem lokalerne. Bare roligt, det kommer ikke til at ske. Det kommer overhovedet ikke til at ske. Det havde jeg sikret mig, inden jeg gik ind, sagde her, det gider jeg virkelig ikke, det der. Det gider jeg virkelig ikke. Når vi kommer ind, så skal der bare være fuldstændig smadret og dødt. Hvert sted, min fod betræder, det ejer jeg. Det er mit. Og når vi kommer ind, så er den onde væk derfra. Og sådan fungerede det også, og sådan var det også. Vi kom ind, vi bad for stedet, sagde, herre Jesus, tak, at din fred må være her. Og det, jeg så sagde til ham, prøv at høre her, det er fint nok, vi gør det her nu. Hvad så om en måned, når han kommer tilbage igen? Hvad så? Så skal I ringe efter mig en gang til. Så skal jeg hoppe igen. For at kaste dæmonen ud en gang til. Så kan vi selv blive ved. Men hvis I nu selv tog imod Jesus, så kan I jo selv kaste ham ud, når han kommer igen. Ah. Så kørte vi hjem, og det var fint. Og så gik der en uge, eller sådan noget, så ringede til ham, hvordan går det så? Jamen, det går fint. Nå, han er ikke kommet tilbage. Nå, nej. Fordi jeg har selv taget imod ham. Nå, det var da stærkt. Hvordan kan det være? Jo, du fortalte mig om ham, første gang vi mødtes. Du fortalte ham om mig, anden gang vi mødtes. Du fortalte mig om ham, tredje gang vi mødtes. Du fortalte ham om Jesus, fjerde gang, femte gang, sjette gang, syvende gang vi mødtes. Og nu har jeg hørt nok. Nu har jeg taget imod. Så vi må ikke give op. Vi må virkelig ikke give op. Og vi er tilbøjelige til at give op. Vi er tilbøjelige til at slippe det. Og vi er ærgerlige over, hvis ikke vi selv ser frugten af det. Det er jeg også selv super ærgerlig over. Jeg vil gerne se frugten af det hver gang. Og det kommer vi også til. Men vi må forstå, at vi er sammen omkring det her. Der er nogen, jeg kan have mødt på teknisk skole, eller hvor jeg nu har været. Som du møder på universitetet. Som du møder på din arbejdsplads. Som har mødt en eller anden kristen engang, og så kan du plukke dem. Eller omvendt, du får lov til at så ind i dem, og en anden får lov til at plukke dem. Men vi må holde ud. Amen. En ting, som også er rigtig vigtigt, det er at hænge ud med ikke-kristne. Og der tror jeg nok, de fleste af os har en kæmpe udfordring. Fordi vi er ikke særlig gode til at hænge ud med ikke-kristne. Let's face it. Hvis I bare minder en lille smule om mig, så ved jeg, at jeg har ret. Så, eller så er jeg bare den eneste, der synes, det er lidt vanskeligt. Men det er, vi må bare bruge tid med ikke-kristne. Bruge tid sammen med dem. Så vi kan påvirke dem med vores tro. Så skal vi lære at skelne mellem form og funktionen. Formen kan være forskellig fra person til person.
til forskellige personer i forskellige situationer osv. Det kender vi. Vi møder ikke de samme folk på samme måde. Men funktionen, den er at bringe mennesker til Jesus. Og det er det, vi må have fokus på. Vi kan tit have fokus på formen. At det er det, der er det vigtigste for os. Hvordan griber vi, hvordan gør vi det her? Hvordan kan vi lige takle det her smartest? Vi må simpelthen have øje på, hvordan får vi et resultat ud af det her? Hvordan ser den her person komme til tro på Jesus? Frem for at se på teknikken til det. Det må ikke gå op i teknik. Men vi må være kreative i de måder, vi gør det på selvfølgelig. Men det må bare ikke gå op i teknikken. Det må gå op i hjerterelationen til dem. En anden ting, som ofte er et problem, når man som indadvendt skal evangelisere, det er, at vi bliver super bange. Bange for, at man ikke kan finde ud af det. Bange for, at man ikke kan vide, hvad man skal sige. Ud på gaden, stille dig foran et eller andet menneske, og så tænker du, Jesus, mig frelst, har lidt meget et eller andet. Og du kan ikke få det ud over din læber, og du er bange for, at du tænker, det kommer til at gå helt galt. Jeg kan ikke evangeliet godt nok. Jeg har ikke studeret det godt nok. Jeg kender ikke alle fire læresætninger. Jeg kender ikke doktrinen for det, og den, og den, og den. Og jeg kan ikke skrifterne uden af, og jeg kan ikke andet. Slap af. Slap fuldstændig af. Når Helligånden kommer over jer, så skal I være mine vidner. Amen. Når Helligånden kommer over jer, så skal I være mine vidner. Der står også et andet sted, at han vil give jer ordene i rette tid. Så vi skal ikke være nervøs for det. Vi skal ikke være bange for det. Hvis du har Gud på indersiden, så har du også skrifterne på indersiden. Det kan godt være, at du ikke kan dem ordret. Believe me, I know. Men jeg kan essensen. Jeg ved, hvad det handler om. Jeg kender hjertet i et skriftsted. Jeg kender måske ikke de præcise, korrekte ord. Til æder forkynder jeg en stor. Altså, det kan godt være, at jeg ikke lige kan lige det der. Men jeg ved, at han forkynder mig, at han har sagt noget, der er rigtig godt. En stor glæde, en god nyhed. Og det er ikke sagt det samme. Og det handler ikke om, at du kan sige, at det står lige præcis der. Det vil da selvfølgelig være fint. Altid er super, hvis du kan. Men folk ude på gaden, de kan jo heller ikke, vel? Du kan jo sige hvad som helst. Det står i Ronald McDonalds bog 32. Og de hopper lige og leder efter det, når de kommer hjem, ikke? Altså, de ved jo ikke, hvor det er hen. Så det går ikke helt galt. Det er selvfølgelig rigtigt godt at have styr på, hvorhen tingene de er. Men lad være med at være nervøs for dig, lad det hindre dig i at tale med mennesker. Og du behøver ikke at mønstre styrke på egen hånd. Be ham om at arbejde igennem dig, og stol på, at han gør det. Og så hold fokus på at elske de mennesker, som du forsøger at nå. Ja. Den fuldkomne kærlighed driver frygten ud. Fortæl Gud om din frygt, og forvent, at han hjælper dig. Og selvom det her, det er jeg bange for. Det her, det kan jeg simpelthen ikke lige finde ud af, men nu gør vi det alligevel. Fordi jeg ved, at du hjælper mig. Og vi har jo fået kraft til at være hans vidner. Vi har jo fået det. Bliv et redskab af Guds kærlighed til folk. Du kan kommunikere kærlighed til mennesker. Jeg er overrasket over, hvor lidt der nogle gange skal til. Der er nogle folk, som jeg mener, vi har gjort et mikroskopisk lidt for dem, når det kommer til stykket. I bare at hjælpe folk på en simpel måde. I at kommunikere det ud på Facebook, på en sms, eller på en e-mail, eller med en opringning, eller noget andet. I stedet for, at det hele tiden skal være face-to-face på gågaden, eller et eller andet. Benyt dog dig af de muligheder, som vi har. Og bare være en opmuntring for folk. Opmuntre dem stille og roligt. På en naturlig vis. Jesus, han mødte også mennesker der, hvor de var. På helt almindelig vis, så sidder han bare ved brønden, og så kommer der en dame. Og har en ganske almindelig samtale med hende. Det kan vi også gøre. Vi kan også bare have en ganske almindelig samtale med folk. Vi gør det hele tiden, så vi kan tit gøre det så indviklet og så vanskeligt. Mange gange så er der alligevel en gylden mulighed for at lade være med. Og når du sidder ved siden af en i bussen eller et eller andet, ofte så er det jo faktisk en anden person, der lige siger hej til dig. Og det er ikke dig, der siger hej til den, så er det jo faktisk nærliggende at begynde en lille samtale der. Men vi gør det tit så indviklet. Og det behøver ikke at handle om Jesus lige fra begyndelsen, hvad? Hej Jesus. Jesus, han har bare kaldt på dig, du.
det kan godt være, det er sådan lidt malplaceret lige at begynde på den måde. Det kan godt være, man skulle prøve at bygge en relation op med nogen. Og starte noget op, og så sige, ved du hvad, jeg er faktisk en troende. Når det kommer lidt længere hen i samtalen. Eller, jeg har gjort det til en vane for mig selv. Ikke at tale udenom. Og det ved jeg, vi kender alle sammen til at tale udenom. Hvis de spørger til, hvordan har din weekend været, så har man tilbøjelighed til at tale udenomkring. Det, som rent faktisk var ens højdepunkt i weekenden. Hvis du fik et virkelig vildt møde med Jesus, så har man tilbøjelighed til at tale udenomkring det, og sige, jamen det var fint nok, jeg så en god film i fjernsynet osv. Hold nu op, det var jo ikke det, der skete, vel? Det var jo ikke det, der var det største i den weekend, vel? Eller hvis man kommer en eller anden, man møder en, man står sammen med en ikke-kristen, og man møder en anden, som man kender og siger hej til, og så spørger de, hvor kender du den person fra? Og det var Markus tilfældigvis. Nå, det er bare en, jeg kender. Det er jo noget pjat. Og det springer vi over så mange gange, fordi vi gider ikke ligesom, eller vi har ikke lyst til lige at starte samtalen op på sådan en eller anden mærkelig måde, eller så videre. Vi er sådan lidt corny, vi har ikke lige... Gør det til en vane, eller hvad med at tale udenom? Gør det til en vane at være ærlig omkring det? Og benyt det dog. Det er en, jeg kender ind fra kirken. Aalborg Menighedscenter, Kasper Sejk 5. Lige et sted for dig. Okay, hvad er det for noget? Det er et sted for folk, der tror på Jesus, der er helt vildt med ham. Så er man ligesom i gang. Og du kan proppe det her ind alle steder. Jeg har stået, som jeg var oppe og skulle lave noget el i et hus engang. Og jeg kan se, der ligger en inde i en seng derinde, og hamrer dødssyg. Og jeg tænkte bare, jeg må bede for den her person, inden jeg tager hjem. Hvordan får jeg drejet hele det her rundt, til jeg kan få lov til det? Konen, hun var der. Og hun blev med at sige, jamen det er dejligt, du kan komme her, elektriker. Jamen, det var der så lidt. Og I har det godt, siger jeg så. Nej, manden, han er lidt syg og sådan noget. Så det ser ikke for godt ud med ham. Jamen, det behøver du heldigvis ikke at blive med. Nå, siger hun så. Og så arbejder jeg videre. Og så kommer hun på et eller andet tidspunkt, og spørger igen, jamen, ja, det er jo ikke alt for godt. Nej, men det behøver du ikke at blive ved med. Og jeg tror, jeg sagde det der 5-6 gange. Og altså, jeg havde fået at vide af min chef, og det var ikke kendt på det tidspunkt. Du skal ikke evangelisere for alle, du møder. Du skal ikke fortælle om Jesus til alle, du møder, Morten. Og det havde så gjort til en vane, det ville jeg heller ikke. Men hvis nu de spørger mig, så var det jo okay. Og så spurgte hun så til sidst, hvorfor er det, han ikke behøver at blive ved med det der, du hele tiden siger? Nu er det ude over chefens regel her. Det må jeg gerne. Det er fordi, jeg tror på Jesus, og så videre. Og det, jeg fik lov til, og fik lov at gå ind og bede for den her mand her. Om at Gud må gribe ind i hans liv. Og det var en person, som ingen andre nogensinde ville have mødt. Du havde ikke mødt ham. Hvis ikke jeg havde været der, havde jeg heller ikke mødt ham. Vi havde ikke set ham. Det var måske hans sidste chance for overhovedet at få en berøring af Jesus. Og man ved, om han tog imod Jesus, inden han døde. Der er bare personer, som du og jeg møder, som ingen andre måske møder. Det må vi også gøre os klart. Hvor vi må benytte det øjeblik, der nu er. En gang i Randers, sidder lige ved siden af et par. Vi sidder og spiser vores pizza. Og lige ved siden af, Anne, hun sidder og snakker til mig. Og jeg lige pludselig taber jeg fuldstændig koncentration. Jeg hører overhovedet, hvad hun siger. En mand kan kun én ting ad gangen, og jeg kan virkelig kun én ting ad gangen. Og hans naboparret derovre, de sidder og snakker om, jamen, Gud her, og de snakker om Gud, og sådan noget, kan jeg høre. Så jeg glemmer alt, hvad hun siger. Hun snakker bare, jeg svarer bare ja. Ja, når hun ligger og sidder og venter, ikke? Skal vi så gøre det? Og jeg lytter kun på de her over, hvor de så til sidst spørger og siger til hinanden, jamen, det, hvis nu Gud han findes han virkelig? Er han overhovedet interesseret i at have noget med os at gøre? Og det kan man bare ikke. Det kan man jo ikke sidde og lytte på, uden at gøre noget ved, vel? Jo, det kunne man da godt, men altså, man er jo simpelthen... Ja, det ved jeg ikke. Jeg skulle lige til at sige, klunke mig selv op bagefter, men det var virkelig ærgerligt bagefter, ikke? Så jeg var simpelthen nødt til at, midt i samtalen med Anne, hvor det alligevel ikke var der, vel? Vende mig om og sige, undskyld, jeg totalt har hørt alt, hvad I sagde. Ja, han findes, og ja, han er til, og ja, han vil gerne have noget med, jeg gør. Og kunne få lov til at fortælle dem om Jesus, midt i den samtale der. Der er bare nogle gunstige øjeblikke også, som vi må benytte os af. Men vi må overvinde frygten. Vi må simpelthen lære at overvinde den her frygt her.
Og du har nogle måder, som du kan gøre det på. Du har nogle måder, hvor du kan hjælpe nogen på en helt speciel måde, som bare åbner dem op, gør deres hjerte blødt, og du kan få lov til at tale Guds ord ind i dem. På en anden måde, end en udadvendt type kan. Som indadvendt, der kan du bare med tålmodighed, med kærlighed, med omsorg, bare gribe ind i deres liv, og på det lange sejtrækkeri, bare få lov til at forandre deres liv, og disciple dem, før de overhovedet kommer til tro. Jeg har disciplet folk, før de troede på Jesus. Jeg har disciplet folk, der aldrig kom til tro på Jesus. Det lyder fuldstændig latterligt, men det har jeg. Jeg har haft nogle skolekammerater, jeg havde, som jeg disciplet. Men Jesus, han siger sådan og sådan, at manden herovre er væk muslim. Og når vi så kommer til en samtale omkring nogle ting, så kunne jeg høre, at han citerede mig. Nå jo, men altså, det er jo heller ikke rigtig godt at gøre sådan der. Det er jo ikke rigtig godt. Nej, det er du fuldstændig ret i. Det var ikke din holdning tidligere, men det er dejligt, at du har den holdning nu. Og manden har bare blevet disciplet stille og roligt ved at være sammen med mig. Så vi kan godt påvirke mennesker. Vi ved, at det kan også være svært at koncentrere sig omkring at lytte. Lyt til dem. Når vi står og snakker med folk, så har vi tit, jeg har tit, allerede tænkt, hvad er det næste, jeg skal komme med? Hvad er det næste, jeg skal sige? Jeg hører overhovedet ikke, hvad de siger. Jamen. Og så er jeg videre. Det næste, jeg skal sige, det er det her, mand. Den bliver god. Den er god, den her. Den skal jeg komme. Den er god, den her. Den fanger dem. Den er god. Den tager vi. Og så siger de noget igen. Så siger jeg, det her er. Så siger de noget igen. Og så kommer, okay. Den duer ikke helt. Den tager vi. Den er god, den her. Den er god, den her. Jeg hører ikke, hvad de siger. Det er heller ikke helt den perfekte måde at gøre det på. Og en indadvendt person vil nok være lidt mere tilbøjelig til at kunne lytte på, hvad de siger. Og det skal vi selvfølgelig alle sammen arbejde på. Jeg har haft samtaler med folk. Prøv at spørge ind til, hvordan de har det. Hvordan håndterer du egentlig at leve uden Jesus i din verden? Jeg har haft sådan en åben samtale engang med en person. Helt vildt åben samtale. Jeg kunne mærke, at det var ikke sådan, at han var ikke lige sådan lige til at snakke med på den måde. Så jeg spurgte bare til ham, hvordan gør du det? Når du står overfor problemer i dit liv, når du står overfor ting, du ikke kan finde ud af at overskue, hvordan håndterer du det så uden Jesus? Altså ikke anklagende, ikke anmassende, ikke noget som helst, bare nysgerrig. Jeg var hammer nysgerrig på, hvordan lever du uden Jesus? Jeg kender ikke til det. Jeg kender til det at leve med Jesus. Du lever uden ham. Hvordan gør du det? Nå, jamen. Og så er samtalen helt anderledes. Jeg kan høre, hvad han siger, ikke? Jeg lytter på, hvad det er, han siger. Nå, okay. Det er den følelse, han har. Det er det, han sidder med. Okay. Det er lidt en anden attitude at have, og væsentligt sjovere for ham, som skal høre på, hvad vi har at sige. De vil rigtig gerne have lov at sige noget. Og det er folk, vil rigtig gerne høres. Og det er svært, hvis ikke vi hører på dem. Så vi kan opbygge en tillid til dem, ved bare at høre på, hvad de har at sige. De har rigtig meget, de kan lære os. Hvordan kommer man hen til en person? Jeg har tit talt med folk om det her, som jeg ikke har, altså som ikke kristne. Du kommer her og fortæller dem, Jesus, han er til. Jesus, han lever, han vil gerne have noget med dig at gøre. Nå, jeg kender ham overhovedet ikke. Nej, det kan jeg godt forstå. Jamen, hvorfor vil han have noget med mig at gøre? Det kan jeg da ikke mærke. Det ved jeg da ikke noget om i min hverdag. Det kan jeg da ikke noget til i mit liv. Nej, det kan jeg godt forstå. Jeg må nødt til at sætte sig ind i, hvordan deres følelse er, hvis de mødte sådan en som mig. Hvis de mødte dig, og du ikke var en kristen, hvordan vil du så tænke, når du mødte? Altså, hvis man lige sætter sig om ind i deres person, og tænker på, hvordan vil det lige være at møde mig? Hvordan vil det lige være at møde dig? Hvordan kunne jeg lige hjælpe det her? Jamen, du skal bare tage imod. Okay. Du skal bare købe det her gavekort, jeg har til dig nede i gågaden her. Det er det. Det er bare dig. Det skal du have. Nej, tak. Det kender vi alle sammen. Vi gider jo ikke have noget som helst overhovedet. Hvordan kan man lige komme ind på den anden side, og lade sig gøre sig forståelig her? Og jeg har fundet ud af en ting, det kan godt være svært, rigtig svært, at møde sådan nogen som os nogle gange. De er udadvendte. Og lige få den ind. Det kan være rigtig, rigtig svært. Men mange gange så har jeg formået alligevel at kunne bare åbne op og sige, okay, men hvis han findes, prøv at tænk, hvis han findes, så vil du selvfølgelig, hvis han er Guds søn, ja, hvis han er Guds søn, så vil du selvfølgelig have noget med ham at gøre. Ja, selvfølgelig. Jamen, så kan jeg ikke opfordre dig til andet end at gå hjem og spørge ham. Gå hjem og spørge ham.
Luk din dør. Stå alene derhjemme, og så still det her spørgsmål. Hvis du ikke tror på ham alligevel, så er det jo ikke noget problem. Så er der jo ikke noget farligt i det. Det værste, der kunne ske, det var, at han svarede dig. Gå hjem. Spørg ham. Jesus, har du brug for mig? Kan jeg bruges til noget? Vil du mig noget? Så er det bare at sige, så er jeg her. Prøv at spørge ham om det. Altså, andet kan man jo ikke gøre. Og de fleste folk, de siger, det var faktisk spændende. Det vil jeg prøve. Vi må gøre det at dele vores tro til en naturlig del af vores hverdag. Og det kan jeg mærke, det er det, som jeg virkelig ønsker i mit eget liv. Og det er det, jeg ønsker for den her menighed også. Det er, at om du er introvert, eller om du er ekstrovert, ligegyldigt hvilken personlighed du har, at du så gør det at leve med Jesus, og leve for ham, og brede ham ud til en del af din hverdag. At vi benytter os af de muligheder, der er. Vi ved, vi har gjort det her år til et år, hvor vi skal se mennesker komme til tro på Jesus. Og det kan vi, hvis du og jeg, vi hjælper hinanden. Det er en holdindsats, har vi hørt. Vi må have en menneskefisker-mentalitet. Med det unikke, som Gud han har givet dig. Amen. Vi må også dele ordet. Når vi deler det, så må vi, altså, vi må godt nok være begejstrede, når vi deler Jesus. Vi må være begejstrede. I am not ashamed. Vi må ikke være bange. Vi må ikke skamme os over evangeliet. For det er en Guds kraft til frelse. Så derfor er det også det, der er vigtigt. Ikke at tale ud omkring det. Du behøver ikke skamme dig over det. Du kan være stolt over, at du kender Jesus. Jeg talte med en anden ude på arbejde her for 3 dage siden, tror jeg. Og talte om Jesus, og så siger han, han troede, jeg jokede. Han troede virkelig ikke, det passede. Han spurgte de andre kollegaer, passer det? Passer det, han siger? Han snyder mig, det passer jo ikke. Det gør det da. Det passer ikke. Du snyder mig. Nej, jeg snyder dig ikke. Okay, snyder jeg, spurgte de andre. Nej, den er god nok, han mener det. Okay. Men det jeg kunne mærke, der interesserede ham, det var ikke det, jeg sagde. Det var virkelig ikke det, jeg sagde. Men det var min begejstring i det, jeg sagde. Min kærlighed og min iver og min begejstring for Jesus. Det var det, jeg kunne mærke, der trækkede ham. Det var det, der gjorde han fra at være en, der bare sådan stod og var fuldstændig hammeren ligeglad og troede, jeg jokede, så er han den mest interesserede af dem alle sammen. Fordi han kunne mærke, der var noget, der er han er rimelig, mener det rigtig meget endda. Og han er da rigtig glad for det, og rigtig begejstret over det. Så lad os være hverdagsvidner. Du kan, jeg kan. Og lad os være modige til at gøre det, Gud han kalder os til. Og lad os også gøre det med gæster, vi møder her i huset. Vi alle sammen hilser på dem. Vi alle sammen snakker med dem. Vi alle sammen tager os af dem. Vi alle sammen inviterer dem hjem. Vi alle sammen inviterer dem på mad bagefter. Lad os gøre det med de mennesker, vi møder omkring os. Lad det ikke være en stor, kæmpe kontrast, når de kommer ind i kirken, til hvordan du er i den hverdag. Det må det ikke være. På godt og ondt altså. Vi må leve Jesus-livet derhjemme. Og være opmærksom på, det var en ting, som vi hørte her, i forbindelse med Torben Søndergaard her sidst, han brugte meget af det her med at tage folk med hjem. Jeg tænkte, der er et eller andet, der tror jeg er fuldstændig mistet. Jeg har altid inviteret folk med i kirke. Og det har jeg ikke noget problem med. Selvfølgelig skal det. De skal med i kirke. Absolut. Det synes jeg bestemt, vi skal. Jeg må bare være ærlig at sige, jeg har nok inviteret, jeg tror ikke, jeg overdriver, faktisk. Jeg har nok inviteret mindst 100. Og jeg har måske set 2. Og jeg har holdt nok foran, jeg tror ikke overdrevet her, hvis jeg har holdt foran 20 forskellige døre søndag morgen for at tage dem med, og det så har kommet med forskellige undskyldninger for, hvorfor det ikke lige kunne. Jeg tror bare ikke, de vil have den samme barriere, hvis du er hjemme med mig. Eller hvis du er hjemme med dem.
Og så kan vi tage dem med herhen den anden dag, når vi ligesom har givet dem evangeliet derhjemme. Hjemmet må også være vores menighed. En lille menighed, der hvor vi nu er der. Og det her det er en stor menighed. Og det må bare ikke være en kontrast. Kirken her må ikke være en kontrast til det, vi siger. Og det er kirken heller ikke. Og derfor er det vigtigt, at vi elsker hinanden. Som jeg har elsket jer, skal I også elske hinanden. Og deraf kan vi vide, at I er mine disciple, at I er kærlighed til hinanden. Vi må have kærlighed til hinanden. Folk herinde, de skal kunne se, mærke, når de kommer herind, at vi er hans disciple, ved at vi elsker hinanden, tager hånd om hinanden, vi sender sms'er til hinanden, opmuntrer hinanden, støtter hinanden, hjælper hinanden, flytter for hinanden, hvad vi nu ellers kan finde på. Og gør det selvfølgelig også med de nye, som kommer ind. Amen. Så der er ingen undskyldning for den personlighed, du har. Om du er indadvendt eller udadvendt, vi kan gøre en forskel. Amen. Og vi skal gøre en forskel. Vi har verdens bedste budskab. Du ved, hvor meget det her betyder for dig. Du ved, hvor vigtigt det er for dig. Vi må bare bringe det videre, altså. Vi må bare give det videre. Jeg ønsker at være et hverdagsvidne. Og jeg er sikker på, at mange andre også ønsker det her. Amen.